Hun er jo for vild jo. Hun er godt nok en horny pige. Som I kan se, så har de sex på åben skærm, hvilket egentlig er ret ydmygende for dem selv, fordi at de udstiller sig selv en hel del. Og det gør, at de måske får konsekvenser senere hen i livet, blandt andet ved ikke at få et job, fordi at dem, som ansætter dem, måske kigger på deres baggrund, hvad de har lavet gennem livet og sådan. Og så er det nok ikke lige den første plus at have haft sex på åben skærm. Jamen, Peter han har lovet mig, at... Hun nok skal få en ordentlig tur. Det tror jeg godt, hun kunne trænge til. Ja, når deltagerne i Paradise, de har sådan samleje inde på deres værelser, så må jeg sige, at kameraerne, de skulle have slukket, for man udstiller dem på en meget seksuel måde. Jeg må sige, at et værelse, eller sådan et værelse, hvor de ligger og sover, der er det sådan et sted, hvor man ikke skulle have kameraerne åbne. Min holdning til det er, at det overskrider min grænse på en måde, som er lidt krænkende. Men alligevel ikke, for jeg forstår godt, at hvis de har følelser for hinanden, så har de jo lyst til at røre hinanden og have sex. Eller hvis de gerne vil spille spillet rigtigt, så kan det jo også være, at det er en taktik til at vinde de penge, de går efter. Du gjorde det lige inden at jeg begyndte også at få noget ud af det. Nu skal jeg vise dig, hvad du godt kan lide. Det er fandme klamt. Hvordan kan Adam finde sådan noget på et marked? Hvordan kan han købe de her produkter? Godt det ikke er mig. Sådan. All the brains. I med alt det her også. Føj for helvede. Lidt testikler, og det er ikke Joachims. Det lugter bare af sur røv. Den ledeste, klappeste lugt. Jeg er kredsen, men må ikke jeg kan klare det. Irina, Ja. der står mesterværket. Det er fedt, men med hjerne. Det klip, vi ser her, det er en deltager i Fristet, som hedder Sally, og han har fået en opgave, der lyder på, at han skal drikke en drink, som en af de andre deltagere har lavet. Den drink, den består så af testikler fra et dyr, en økse, tror jeg, og hjerne, indvold og så videre. Og jeg begynder at tænke lidt sådan, hvor langt man egentlig gå for at vinde de her penge. Skal det gå helt til selvskade, eller hvor skal det gå, før man vil give op? Konsistensen er mega klam. Den er tyk, og der er nogle klumper i, selvom det hele er blevet blandet sammen. Kom nu. Sådan. Så starter de 2 minutter, sagde. Jeg bæller helt lortet, og jeg lader det her som om det er en jordbær smoothie. Jeg forstår slet ikke, hvordan det kan lade sig gøre. – 30 sekunder tilbage, sagde. Hvad med sådan en halv testikkel til at skylle efter dig? Jeg har det fint. Jeg skulle bare have noget søde sager i munden. Jeg vil sige, det er meget grænseoverskridende, og jeg vil aldrig gøre det selv. Det er simpelthen bare for klamt. Det var bare sur maveopsæde.
Det er et meget godt tidspunkt at sende Say tilbage til sit hold. Ja. Det ved jeg ikke. Hvad hedder hovedstaden i Brasilien? Det ved jeg ikke. Hvad hedder hovedstaden i Portugal? Det ved jeg ikke. Spanien? Jamen, jeg ved det godt. Jeg ved det garanteret ikke engang selv, Julia. Som I kan se her, så er der en af deltagerne, der ikke har så meget mellem ørerne. Hun kan for eksempel ikke engang hovedstaden i Danmark. Det viser bare, at casterne de går efter blandt andet nogen, som er ukloge, ikke har så meget mellem ørerne. Hvilket egentlig også tiltrækker seere. Det er sådan et tysk ord. Byen slutter på lin. Ja, altså min mening om den her video, det var, at hun er virkelig, virkelig dum. Utrolig. Hovedstaden i Danmark? Det ved jeg godt. Ej, okay. Det ved jeg godt, men jeg kan ikke huske den. Ej, det mener jeg bare ikke, mand. Det er også personligt. Det er nemlig derfor, jeg har sagt til Danny, at han skal gå hen og snakke med dig, og prøve at få det til at forstå, at I skal have det godt sammen herinde, for vi alle sammen skal have det godt. Alice, som kom op og skændes, og de var deltagere i sidste sæson af Paradise Hotel. Det viser bare lidt om, at dem, der caster for deltagere til Paradise Hotel, de vælger folk, som er lidt forskellige, har forskellige meninger, så de hurtigt kommer op og skændes, så der kan komme lidt drama på Paradise Hotel, som også tiltrækker seere. Er jeg dum at høre på? Du er rigtig dum at høre på. Nej! Hvad fanden er du? Hvad fanden er det for noget? Den er så... Jeg taster dig ud af. Stop! Hvis du gør det der igen! Stop! Hvad? Stop! Hvad sker der? Hvad fanden sker der? Syg i hovedet. Hun skal fandme ikke stå der og kalde dig. Det skal du ikke. Ja, jeg er syg i hovedet, hvis du kalder efter det. Stop! Hvis du prøver igen... Stop! Hvis du prøver igen, jeg smadrer fjeset på dig. Og det er min fuck. Hammerlej, velkommen til den her video. Mit navn det er Rasmus, og du er lige trykke play for en video, som jeg har lavet. Til at starte med vil jeg gerne sige tusind tak til dig, lige præcis dig, fordi du har valgt at se min video. Tusind tak, fordi du ser mine videoer. Hvis du har set flere af mine videoer, det er super dejligt. Tusind tak, fordi at du gider at subscribe på mig. Hvis du subscriber på mig, det er fantastisk. Jeg synes bare, at I fortjener sgu noget tak, jeg ser, fordi uden jer, så vil jeg jo nok ikke lave videoer. En vlogger er en person, der laver videologs, altså virtuelle daglige dagbøger på internettet, som alle folk kan se på YouTube ofte, som de så viser ud til verden. En vlog kan være ting som for eksempel Ask Me-videoer, hvor de tager spørgsmål fra seerne, og det kan også være videoer, som er helt almindelige vlogs, hvor de fortæller om deres dagligdag, og det er så normalt det. Hey guys, what's up? It's gonna be a great episode. Hey man, wanna buy some weed? Aren't you writer-director Kevin Smith? Oh, that was a long time ago in a galaxy far, far away. I do this now. Wanna buy some weed? Yeah, give me a dime bag. So we've all dreamed of flying. Now I want you to watch this amazing inspirational video about a hang glider going into flight. I believe I can fly. Oh! God, what a failure. En komiker er en person, der laver sjove ting, som for eksempel videoer, hvor de viser andre videoer ud af sjove ting, som der er sket på internettet, for at vise det til verden, i tilfælde af, at de ikke har så mange views og sådan. Det kan også være, at de laver andre ting, som for eksempel, de gør grin med folk, eller bare laver helt almindelig komik, som man kan se på fjernsyn for eksempel. Oh, I like this hang glider man. He's like a superhero, except he's neither super nor a hero. This looks like a job for hang glider man. Here I am. I'll save you. I'll be there in a moment on my way. Oh! No, but you can't hate on hang glider man. I mean, look at him. He's running around. He's trying to fly. He's trying to accomplish his dreams. And what are you doing with your life? Were you sitting at home, getting high, eating ice cream, and masturbating? And who gets anywhere in life doing that? Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. How's it going, man? My name is PewDiePie, and welcome to Hot Slender Game. I played this before one time, and I wanted to play it again, and this time I'm doing it with the heartbeat sensor. I got my pulse running up already. Holy shit. Let's go. What would you do if you woke up in a place you've never seen before?
I would probably start breakdancing. Did I say that the last time? Fuck, my imagination sucks. Alright, so as you can see, they actually improved on it a lot. I have hands now. This is really impressive for a couple of indie people to make a free game. I'd say it's fucking... En gamer er en person, der viser videoer ud af alle mulige forskellige spil. Det kan være alle genrer af spil, som de så som sagt viser ud til verden, hvor de så kan få inspireret andre folk til at spille spillet, sådan så de forskellige kompanier, der har spillene, de kan sælge og sådan noget. Det er nærmest at lave reklamering. There you are, truck. Phew, somebody should be near. Hvorfor er Facebook blevet sådan et sted, hvor at man fremstiller sig selv og lægger billeder, hvor man står i g-streng og måske en behøver rigtig meget push-up? Sådan et billede, hvor man står med for eksempel Gustav, der står med en dildo i hånden. På det her billede ser vi et vennepar eller kærestepar, der holder et skilt der, hvor der står, at hvis de får 1 million likes, vil den her pige have sex med drengen, hvilket han gerne vil. Det er ret overvurderet med alle de her likes, ikke kun på Facebook, men også på andre sociale medier. For eksempel på Instagram, der kan man købe likes og followers. Det er ret vildt.